Jeg vil i denne video prøve at vise, hvordan man kan lave en mailopsætning på sin Mac i sit mailprogram. Jeg har mit mailprogram hernede. Inden jeg starter det op, vil jeg bare sige, at hvis det er første gang, man starter det op, så vil man se følgende side. Den side vil vi komme ind på lige om lidt. Jeg har nemlig tidligere haft indtastet en mail. Jeg åbner mit mailprogram, og det ser således ud for de fleste. Og så kan jeg ellers gå op under File, Arkiv og tilføje en ny konto. Jeg vælger den, og så kommer jeg tilbage til det billede, vi havde lige før. Og så udfylder vi fra en ende af. Først vores fulde navn, det kunne være testeren, og min e-mailadresse er testeren@nalnet.dk. Og dertil der har jeg en kode, som jeg selv har oprettet. Jeg trykker fortsæt, og så søger den lidt ud på nettet. Så kan jeg vælge POP, IMAP eller andre interessante ting. Hvad man vælger herop til den enkelte bruger, jeg vil i det her tilfælde guide jer igennem POP. En beskrivelse af det her, det kunne være postkasse hos NAL. Så beder den om en indgående postserver, og hos NAL Medienet, der er det mail.nal-medienet.dk, og brugernavn, det er hele e-mailadressen. Så det er altså testeren, @nalnet.dk igen. Og så vores kode. Og vi trykker på fortsæt. Outgoing, altså en udgående postserver. Jeg kunne bare i det her tilfælde give en beskrivelse og kalde den NAL. Og nu har jeg haft brugt det en før. Så jeg vælger at bruge asmtp.nal-medienet.dk. Og det er også det, man skal skrive første gang. Sætte flueben i Use Authentication. Og så skal brugernavn og password være det samme, som vi brugte før. Altså i det her tilfælde testeren@nalnet.dk og min dertil hørende kode. Vink gerne brug kun denne server af. Der kan være enkelte tilfælde, hvor det kan være interessant ikke at have en vinkel af, men det er op til brugeren selv. Men vinkle den helst af. Vi fortsætter, og så får vi en lille opsummering af, hvad det er, vi har tastet ind. Jeg har skrevet, at det er en postkasse hos NAL, og mit brugernavn det er testeren. Min e-mailadresse og mit brugernavn, de skulle gerne være helt ens. Jeg har en indgående postserver, som hedder mail-nal-medienet.dk, og så har jeg en udgående, der hedder asmtp.nal-medienet.dk. Jeg kan se, at SSL er slået til, og den vil jeg helst gerne have slået fra. I enkelte opsætninger, der dukker der et billede frem, hvorpå der står, om man vil have den slået til eller fra. Der vinkler man den lige fra. Men jeg viser lige om lidt, hvordan man kan slå den fra, når den er sat op. Jeg trykker på Create. Og nu har jeg opsat den, og jeg kan se under at der ligger en enkelt besked under min inbox. Og det kan man se, det er den nye konto, som er oprettet her. Hvis nu jeg gerne vil redigere en eksisterende e-mailadresse, så går jeg op under Mail, Præferencer. Og så kan jeg se, hvad jeg har haft tastet ind før. Jeg vælger her den, der hedder postkasse hos NAL. Og der kan jeg se, at den er aktiv. Jeg kan se, hvad den hedder, og mit brugernavn og det hele ned igennem. Og så kan jeg indstille min postkasse til at opføre sig på forskellige måder. Det er op til brugeren selv, men det, der er interessant, det er under Advanced. For det første skal vi lige slå det her flueben fra. Vi vil ikke bruge SSL. I mange tilfælde fungerer det ganske fint at bruge den, men der er også eksempel på, at det fungerer skidt, så slå den hellere fra. Så er det op til brugeren selv, om man vil tage sig den her op. Remove copy, altså fjerne en kopi fra serveren. Og der kan man så vælge alt efter, det skal være med det samme efter en dag, måned osv. Umiddelbart så vil jeg bare beholde en kopi på serveren, altså lade være med at flytte den. Det er op til brugeren selv. Når vi lukker det her vindue, bliver vi bedt om at gemme, og nu har jeg fjernet SSL. Jeg har altså vist, hvordan vi under File kan tilføje en konto, og jeg har vist, hvordan vi under Præferencer kan indstille vores nuværende e-mail. God fornøjelse med det.